der bliver der garanteret fløjtet fejl. Peter, prøv lige at tage lidt noter. Vi skal lige kigge på nogle billeder her, vi har fået sendt ind fra nogle af vores dejlige seere derude. Her har vi Jesper og Nikolaj, der står matchet op. Head to head med nissehure, der matcher. Det synes jeg er ganske fint. Det var den ene. Så har vi Mads Emil Schmidt, der sidder i Kobe Bryant jerseys og ser NBA på DK4. Og der er sat et lille logo ind i bunden af skærmen. Det skal man også være at bemærke. Trommesættet synes jeg også er i orden lige ud til højre. Kasper Pedersen. Double weight. Med double weight, eller W. Et bud med yngste skud på stammen. Gustav Lauritsen ligger ved juletræet og ser lidt NBA i sin NBA-jersey. Og så har vi her drengene fra Bjert med lidt selvlavet. Prøv lige at se Pau Gasol. LeBron James på ja, jeg skulle til at sige på knæ foran de 3 Lakers-profiler. Og så har vi her en ære til Vang Wannabes. Så er russeren, eller den store larve, så er det altså klar. Det, jeg synes, det er det bedste billede. Du går med overskægget. Ja, jeg synes, det er totalt sejt. Hvad skal vi finde på til drengene der? Ved du hvad? Der ryger keyhangers afsted. 3 keyhangers, og så ryger der også sådan en DVD afsted med højdepunkter fra Kanal Digital Ligaen. Og så ryger der også en t-shirt afsted. Skal vi ikke gøre det? En Scheme Team t-shirt ryger afsted til drengene fra Bjert, der viste overskægget. Det var ikke dem, får jeg lige at vide bagom. Men ære for Larven, Peter? Jamen, jeg synes, jeg er da meget stolt og beæret. Jeg synes, det er fint, at folk tager den til sig. Larven skaber furore. Ja, jeg håber, at det kan blive sådan en trend. En basket-trend. Det kunne jeg godt forestille mig, at det kunne være fint. Vi skal have et spørgsmål mere i quizzen. Lad os prøve.